Det interessante er, at alle vil have en bid af Grundtvig. Selvom det for så vidt er enormt svært at læse Grundtvig og forstå meget det, han skrev, så vil alle gerne bruge ham. Det, man kan sige, det er, at i Grundtvigs enorme forfatterskab er der så mange forskellige synspunkter, så mange citatvenlige godbidder, og endda nogle gange modsatrettede synspunkter, at alle kan slå op i Grundtvig og finde noget, de kan citere og tage til indsigt for deres eget synspunkt. Så derfor er der noget til folkesocialisterne, noget til socialdemokraterne, de radikale og konservative og Dansk Folkeparti. De kan alle sammen få et stykke af Grundtvig.